Hos ham i en lejlighed på Vesterbro, man ikke skulle tro af nogen kunne bo. Og hvor alternative stjernestive kunstnertyper, store flaske piercinger og højskolegear. Der var lidt for mange drenge, der var lidt for grimme piger, men det var fint, for det var hele, og det gik som det skal. Vi snakkede til det, drak lidt til dig. Jeg gjorde i hvert fald, og hun synes at jeg var dæft, det kunne jeg med det samme sige. Men så blev jeg for stiv, og så var det ligesom det. Og så stod jeg her, og hovedet her var straffen. Jeg sagde, hey, skal vi ejde en tur af biografen? Og på, jeg sagde, ene imperial, hvad går den næste nu? Det der med de der to serier, en kæmpe sætter sved, tror jeg. Hun sagde, det kan vi jo, men hvad med den kan lide Leonardo DiCaprio? Jo, så blev det bare, var for en fyldt med kastepar. Jeg købte 2 billetter til en film med den værste navn, men den var okay på en fischer-agtig måde. Pludselig blev det spillet, og så skete der noget. Tættere på, så tættere det var lidt at komme tættere på. Så sagde vi det så tæt, vi næsten godt det hele. Jeg tænkte sådan, jeg tænkte bare sgu. Jeg tænkte, til arrangement med 80 og atmosfære, du er i baren. Du ved hvordan det er, man drikker, kender, tjekker, griner meget cool. For der var nok at tjekke, der var stuerne fuld. De fleste var designer, med feste store mandelår. Lidt for fjollet tøjer, lidt for asymmetrisk planehår. Den her hen i baren var en bil, der skete sådan. Hun var lille, hun var trashy og et barn var god. Hun var vandet for leden, platin blot for oven. Hun stod og snakkede med en frod og sagde, jeg slipsøagtig klovn. Hun havde en trøje med nogle rigtig store patter i. Så det pige som andre piger synes er rigtig latterligt. Selv og sig, så synes jeg hun var chokke. Nu gik jeg hen og sagde, han flæste sig en bækbånd. Han følte siden af en stor hår var noget rundt og fyldte noget. På siden en kisset brag, og mister jeg det sagt i måde. Hun synes at jeg var dæf, det kunne jeg sige med det samme. Jeg var i hvert fald dæf, sammenlignet med ham. Nu sagde hende, lad os danse, der er det fede musik. Jeg sagde desværre, baby, hvad? En hostler danser ikke, og det er en hostlerprincip for din eget. Men nu blev hun fornærmet, sagde, så er det lige meget. Ups, nu skulle der tænkes hurtigt, tænkte skidt og tænkte by. Man har en hostlerprincip, det til man tager sig en by. Så jeg var flasse for sin nummer, og jeg jazzede lidt. Jeg følte mig med spændsagtigt. Jeg gik mig fint for at komme tættere på. Og tættere på. Så tættere det var let at komme tættere på. Så stod vi der så tæt, vi næsten rørte hinanden. Jeg tænkte, så er det nu. Jeg tænkte, jeg gør det sgu. Jeg tænkte,
men ikke endnu. Først skal vi bevæge os lidt. Det er godt, der er så meget plads, mine damer og herrer. Fordi det er nu, vi gør det. Så slide. Kom så, Skanderborg. Slide. Og slide. Og slide. Og hey, drenge. Hey, drenge. Hey, hører det for mig, der ikke kan være klub og sige Sig og slide. Kom så, Skanderborg og slide. Og slide.